Hvor kommer I to fra? Fra Løvsgård. Fra Løvsgård? Jeg kommer fra Sædding. Fra Sædding, ja. Et minut til opvarmning, og den, der skal til opvarmning, vil gerne have, at trækker herover fra sengen. Okay. Hvor langt skal I løbe? 5 kilometer. Og det kan I, det kan I godt. Ja. Okay, super. Tak for det. Røgn, hvad skal jeg gøre? Hvor kom I, fra? Fra Løben Kloster. Fra Løben Kloster? Ja. Okay, hvorfor det var fortælle tager I her? Fordi det er hyggeligt, tror jeg. Er det første gang? Og det er første gang? Ja. Okay. Jeg håber, det bliver. Ja, god tur. Ja, tak. Vi er på stedet. Vi skal have arme med. Kan I mærke, at armene har lyst til at være med? Det kommer de nu! Er klar til kædedans, find jer en makker! Yeah! Vi skal stoppe os tilbage! Okay, ramme sidemand, er det okay? Oh, that is good for a nice face.